Altså jeg overvejede at tage et år mere. Det er der jo mange aspekter i, og det kunne også være, at der kom andre tilbud, der også var interessante, hvis man ventede bare et halvt år til efter klassikersæsonen næste år. Ja. Men det kunne også gå den anden vej, at de så gik at Trek, de siger, at vi forlænger dig på et år for at se, om du virkelig kan. Det er foråret, de vil have dig for, ikke? Ja, lige præcis. Så det er foråret, du skal levere. Ja, så der er det svært, og som cykelsporten ser ud nu, så skal man sgu bare skrive, når man får muligheden. Ja. Man skal ikke være for kredsen til noget. Men der var så ikke andre, når du er så tidligt ude? Nej, det var der ikke. Så det forstår jeg godt. Det var Strade Bianche i år, der var også en. Ja. Han får også madposen der, så griber han den, og så flyver den jo tilbage, som den gør. Og så svinger han direkte ned i forhjulet på ham. Og så står han bare ind midt i feltet. Udover, ikke? Og så kommer vi ind i feedzone der, får en madpose, og så er der en, der slipper nok 20 placeringer foran mig. Men jeg sad ikke særlig godt, da vi kom ind i feedzone. Nej. Og så begynder det at gå en lille smule opad bagefter, sådan 3-4%, ikke? Og så lige så sidder du bare, og så har de andre 20 sekunder sådan her. Og så servicebilen kørte forbi mig halvvejs op ad bakken der, det var nok 3 km efter. Også en anden god grund til at have Garmin på. Så kan man altid det rigtigt, i hvert fald i klassikerne, når man bliver sat. Gjorde det med Troels Winter det første år, Kult og Procon, til vi satte i her newsblad længst ude. Og så kommer bilen jo bare kosten der, han siger bare, I er færdige. Så begynder vi at køre hjem af, og sådan, altså det er den her retning, vi skal. Vi har fundet retning og kommer på hovedvejen ind mod Gent igen. Og så punkterer Troels på baghjulet med 25 km til Gent. Så stod vi der, hvad fanden gør vi nu? Så måtte vi bare stå og tomle på, der var en, der stoppede. Så var der en, der stoppede og tog ham med til Gent. Og så måtte jeg køre ind alene. Den etape blev jeg 4 på. Nej, det var ikke i Dunkirk, det var i Dipande. Der kørte vi over den 2 gange. Der lå jeg faktisk i udbrud med Michael. Og så var Christoph kørt med 2 Astana, Lutensko, og så sad jeg der med Michael og 2-3 andre, 2 BMC-folk også. Og Luke Grove, han var også lige kørt lidt i forvejen. Så siger jeg prøver kraftet med at se, om jeg kan komme op. Jeg ved ikke, hvad fanden der skete. Jeg var åbenbart flyvende, så jeg kom op til Luke Grove. Hen over toppen kom jeg op til ham. Lå vi ellers bare og dunkede, og feltet lå måske 20 sekunder bag os hele vejen ind, og der er stadigvæk 20 km ind til mål derfra. Aldrig. Det var min bedste 5 minutter. At feltet kan ikke rigtig se dig. Nej. Hvis det var sådan en lang hovedvej, så var du blevet hentet sådan her. Og feltet, de er altid knippet, skal du tænke på. Ja, de er også ristet. Der sluttede vi nemlig på sådan 500 meter brosten. Jeg kører altid latterligt langs på det. Ja. De kunne ikke rejse sig op, Nej, de kan ikke rejse sig op. Så hver gang de kom ud, jo, så kunne de kunne ikke få den der momentum, så de skulle sådan mose forbi. Det var Napolitano. De skal have de skal op og stå, og så have et og så have læg fra. Ja. Så det er det, de er gode til. Prøv at finde ud af at finde noget i udlandet. Det er jo sådan set lige meget, hvor fanden det er henne, bare at jeg har en bolig til rådighed ude fra Danmark også. Jeg tænker lidt at finde et sted, hvor det altså har vejr til ned om vinteren også. Så skal det være Girona eller... Så hvis det kun er til at tage ned om vinteren, så skal du da bare tage længere sydpå? Altså jeg overvejer sådan noget som det her, hvis man kan finde en lejlighed et eller andet sted, eller lave hvis du kan holde ud og træne? Det tror jeg så godt, jeg kunne. Ja. Så hvis jeg kom længere op på øen, så tror jeg ikke, det vil være så... Ellers... Fordi jeg vil jo maks være her 3 uger ad gangen, eller sådan noget 4 uger ad gangen måske, fordi så skal man alligevel hjem til et eller andet. Ja. Kalvær ellers også kanon. Så er det bare at løse ærmer og løse ben. Ja, det tager alligevel kun 5 timer at flyve herned fra Danmark af. Hvis jeg skulle gøre det om, så ville jeg finde et sted, hvor jeg var ikke helt alene, men det skulle ikke være Kalve. Nej. Og Girona er også blevet for vildt. Der er for mange nede. Der er for mange lige pludselig. Da jeg kom derned, der var den eneste dansker på det første. Ja. Der var mange, men der var ikke sådan, at du lige var ikke overfyldt eller crowded eller noget. Det er ikke sådan, når du kører ud i byen der kl. 10, så er der bare overalt, hvor de bare kører ud i alle mulige retninger. Der kunne jeg bare cykle en tur om vinteren uden at møde nogen. Ja. Hvis man kørte lotteloopet den ene vej, så mødte man 10 grupper den vej. Ja. Den vej, så mødte man 10 grupper den. Ja. Jeg skal komme ud og træne kl. 4, og det er første gang, jeg har haft lys på min cykel. Ja. Og trænet i mørke siden skælte. Så det er 3 år siden, jeg kørte med lys sidst. Det var sgu helt rart. Og så det eneste, du ser, det er den der lyskejl. Og du sidder og palle alene i verden ude på Lars Tønskids mark, ikke? Jeg har cyklet nogle gange i mørke, og det var totalt spooky, hvor man føler, man er i sådan en drømmeverden. Og jeg kender vejen 100%, men kommer ned der, hvad sker der? Ja. Så man kan slet ikke se, hvad det er. Man ved, at den drejer der, men man kan ikke se det. Man har ikke samme idé om, at det er nu, den drejer, eller hvor meget den drejer, fordi lyset kommer først rundt senere, ikke, når den drejer. Det er ligesom at køre efter en GPS uden at kigge på vejen. Du ved, at den drejer, men du kan ikke se det. Trek mormor. Ja, Trek sikkert Fredo. Mormor. Der er Mads P's mor. Det var det vildeste navn. Ej, det var fedt. Det kunne også være meget lige, ikke? Hvad fanden er det der? Nej, det er bare Mads' mormor, der er ko-sponsor på det.
Virtu Mormor Cycling. Ja, der kommer flere og flere talenter og færre pladser. Og folk gør jo... Det der er problemet, det er i Danmark, der vil man gerne betales for det, man gør. Men hvis du spørger en italiener, så gør han det gratis for at komme op og køre på Worldtouren. Altså, men det gør danskere også. Du kører gratis på Trek? Ja, det tror jeg godt. Altså nu har du vundet cykelløb, men hvis du ikke har vundet cykelløb, så er du i den der kategori uden for top 150 af Pro-turen. Så er du jo bare endnu en af mange. Ja. Så hvis du vil have 45, og han vil have 35, så er det ham. Ja, så er der en, han vil have 35, men ham her, han skal jo have minimumløn, men han tager så sin egen løn med. Ja. Så tager de ham. Det har været ved at være ung og komme op. Fordi hvis du ikke gør det godt nok på de første 2 år, så ryger du bare ud igen. De første 2 år, altså du skal vinde cykelløb. Jeg vandt jo ikke noget det første år, men så vandt jeg så 4 det andet år. Ja. Og det reddede min øje totalt. Ja. Det er også det svært at stå over for en ny arbejdsgiver og så sige, hvorfor skal du tage mig i stedet for en anden? Altså, jamen, det kan du ikke til det kan man jo ikke. Altså, du er 21 år gammel og står og gerne vil være på Worldtouren, ikke? Og så skal du stå og hugge andre ned for at få dem til at tage en. Jeg kender ikke nogen neopro, der kan forhandle sin egen løn. Nej. Det tror jeg ikke på. Altså, da jeg kom, jeg var skide heldig, fordi jeg havde været Danmarksmester inden jo. Ja. Så Bjarne han kom med et rigtig godt fair tilbud. Ja. Men jeg havde sagt ja til hvad som helst. Ja.